velkommen til den her video. Jeg har ryddet op på Amalies værelse i dag, faktisk det meste af dagen. Så lige om lidt kommer Amalie og Sofia hjem fra SFO'en, og så skal de da se deres nye værelse. Eller Sofia skal ikke. Jeg har ikke noget på Sofias værelse i dag. Jeg har primært tømt flyttekasser i stuen, og så har jeg ordnet Amalies værelse. Så det er rigtig fint Amalies værelse. Der mangler selvfølgelig stadigvæk at få sat vores egne lamper op. Og vi skal have malet de pink døre hvide. Så, men bare det der med, at man kan komme ind på sit værelse i dag, og så hygge sig derinde. Så man kan lige se værelset, og så kan jeg prøve at optage Amalies første reaktion, når hun kommer hjem og ser sit værelse. Fordi i går kunne hun slet ikke komme ind på sit værelse. I kan lige se værelset. I går så Amalies værelse sådan her ud. Så kan I se. Det her, det er Sofias værelse. Hun kan lige komme hen til sin seng. Og det er sådan, at Amalies værelse ud i går, så ved I, hvad Amalie kommer hjem til i dag, og hvor meget jeg faktisk er nået. Så jeg viser jer lige Amalies værelse. Det er stadigvæk rigtig hårdt, når man har haft flyttet alle sine ting ind i går, men nu skal I se, hvor fint Amalies værelse er blevet. Jeg synes selv, det blev ret fint. Og jeg glæder mig til at se Amalies reaktion i dag, når hun kommer hjem fra skole. Thomas har hentet mig i SFO'en, fordi... Ja, jeg har mest lagt vægt på Amalies værelse i dag. Skal jeg selvfølgelig have hængt nogle billeder op, og de der lamper skal ned, og det der røde hjerte skal ned. Så jeg kan ikke så godt lide rødt. Dørene skal males hvide, som jeg har nævnt før, så der er rigtig mange ting, man lige skal lave, men jeg synes faktisk, at Amalies værelse er blevet søgt. Nu kan de i hvert fald lege herinde. De kan ikke rigtig lege på Sofias værelse nu, der mangler stadigvæk en del. Men se med på videoen, når Malle kommer hjem fra SFO'en. Er I spændte? Hej Sofia. Jeg Nej. Jeg laver en vandmål med et helt strækte ben. Åh, har du haft gymnastik i dag? Nej. Nå. Det er bare noget. Hej Amalie, jeg skal lige optage din første reaktion, når du ser dit værelse. Mor har fortalt. Jeg har knoklet så meget i dag. Ved du hvad? Søde skat, jeg kunne altså ikke nå så meget. Men så kan I hygge igen på Malles værelse. Ja. Og så kan vi hygge på Malles, og så i morgen... Fortæl du... mit gulvtæppe! Nej, det er dit, jeg kan ikke huske, om det var Malles. Hvad men, siger men du så? Men vi har begge to et. Ja, der er også to. Hvad siger du så, Malle? Tak, mor. Er du glad? Kom lige ind og kig. Jeg er altså virkelig kæmpet. Kan du huske, hvordan det så ud før? Mm. Kan du se, hvor langt jeg er nået? Jamen, det var fordi, jeg så kan jeg ikke bare lege med det her. Jamen, det tager man bare ned, når man skal lege med det, Malle. Okay. Barbiehuset. Nu kan du være herinde, og du kan sidde ved dit skrivebord og hygge dig. Og der er Sofia. Jeg står altså også her. Jamen, jeg skal nok lave dit værelse i morgen. Det lover jeg dig, skat. Og ved I hvad? Dig og Sofia kan se fjernsyn. Far tilsluttet fjernsynet. Okay. Er det ikke hyggeligt nu? Jo. Det var godt at se. Jeg fandt alt det her Lego. Jeg ved ikke, om det engang har været en Ariel-by. Det må vi lige kigge på. Jo. Nå, var det din kat, Malle? Og Malle? Malle, prøv lige at se en gang, Malle. Jeg har fundet din drømmefanger. Så hun vil gerne have katten med, tror jeg. Nå, hvordan er det gået i skolen og SFO'en? Det er godt. Har I set Holly i dag? Jeg har set hende to gange. Holly startede på SFO for første gang i dag. Jeg sagde hun hej til dig. Nå, krammer mig. Nå, var hun generet, Holly? Nej, det var hun ikke. Var hun ikke? Ja. Der var nogen, der spurgte, om det var min søster, så sagde jeg, nej, det er min niece. Det er nemlig din niece. Du skal lige gå ud med skoen og jakken, skat. Og jeg skal lige høre, Sofia, hvordan det gik. Hun skulle synge for Holly i dag. 0. klasserne tror jeg skulle synge for de nye SFO-børn. Mhm. Ej? Er du glad, Malle? Ja, og det her... Kan du huske ham? Det er krabben. Det er den der. Sebastian. Sebastian for Ariel. Det er den, jeg rigtig gerne vil have. Ja. Og du er glad for, at jeg fik ordnet det værelse? Og så jeg havde også en tomle. Den er derovre. Må se. Men mor, jeg har brug for en is. Så må du gå ud i fryseren og tage en is. Og så har jeg også helt Ariel. Prøv at se, så har jeg også den her Ariel. Øj. Jeg har bare ikke de andre, men jeg har de vigtigste personer. Tumle.
Ariel. Du er stadigvæk vild med Ariel, ikke? Ja. Og så er der også Sebastian. Sebastian. Hvad laver den kramme der? Den kan ikke lide sin vej. Så den var skæmme for vel. Nu var den ikke nogen vej. Ej. Er jeg ikke bare sej? Hvor var vi købt den her? Det kan jeg ikke huske. En eller anden suge eller sådan noget. Vi købte en falsk suge, måske en gang vi var i Marielyst. Ja, det var i Marielyst. Kan du lige fjerne dit pandehår med spændeskæren? Og det var derfor, fordi der var mange, jeg ville have. Men den her ville jeg allermest have. Ja. Yeah. Fordi at jeg tænkte, så får jeg jo aldrig den her, fordi jeg skal mange gange til Bersen til min egen. Ja, og man tænkte, at vi allerede nået så langt med flytningen. Og har du fået gode veninder i dag? Ja. Yeah. Ja, både i klassen og på SFO'en. Ja. Yeah. Det var godt. Ja, det er ikke rart at have værelse nu. Jo. Hvad er der inde i den der? Havfru. Er det en muslingskal? Ej, det er en havfru. Den har ikke mere flere øjne. Ej, det kan jeg godt se. Hvad er den sjov med alle? Åh! Oh. Jeg kan bare stå her. Og Malle, jeg skal prøve at vise dig noget i den der kasse. Der har du en masse lol surprise, du ikke har åbnet. Hej. Ja. Malle, så fik jeg kassen ned. Så må du prøve at åbne låget. Der er altså nogle ting, du har glemt at åbne. Den her kan jeg ikke engang huske. Den fik du af en fan. Og hun har skrevet malie på. Mm. Hun er så... Det er den der. Det er det der topmodels. Mm. Nå, se, det er lige når Karlen, den er bare hvid. Nadia har stadigvæk vores hunde. Ej, men det skal jo komme i dag. Prøv at se. Der er en hund, der hedder Molly. Og se, jeg gerne vil lave Carla. Kan du ikke se det? Ligner det Carla? Ja. Ja, det kan jeg godt se. Jeg gerne vil lave den her. Og så er der også en her. Og se, så har jeg en gang en krille af den. Åh, den er også sød. Men Malle, nu skal du altså åbne den der lot surprise. Ja, der. Ej, hvorfor er det så meget? Det var noget, du fik i London for en gang af Stine. I et blad, var det, ikke? Det vil jeg have fået. Hvad er det? Der står... Hvad står der? Der står det på engelsk. Der står... Der står... Jeg kan ikke læse det sidste, men der står... Eller med stjernerne er ikke noget. Hvad står der der? Altså, hvad der står, jeg mener... Ikke noget, men jeg ved ikke, hvad det er. Nej, vi kan også lige kigge videre her, Malle, fordi jeg tror faktisk, du har nogle flere ting. Denne her tror jeg faktisk er nogle kort. Jeg kender en gang her. Det går åbent de gaver, man har fået. Det synes jeg. Jeg tror, Sofia bliver glad, hvis jeg ordner hendes værelse, mor. Prøv at se. Så kan man samle på det der lot surprise. Jo, nej, altså ikke din hattumal, Sofia. Nej. Nej. Nej, hvis jeg ordner hans værelse i morgen, sagde, så bliver du glad. Tror ikke, man skal have sådan en lot surprise bog til? Tror altså, det er til at samle på de der lot surprise kort, og så putte sådan nogle bøger, måske. Se, det fandt jeg også. Det har du slet ikke åbnet. Glemmer det? Ja, det der er en, Malle. Tusser, og er det noget bitterlød? Og så er der sådan en pung. Så meget, en pung, det er ja, at det var et lot surprise blad, det var i. Men det er købt i London. Jeg ved ikke, om man kan købe lot surprise blad herhjemme. Kan man det? Den fik du også en fan, tror jeg. Eller det kan jeg huske. Nej, det er for sikkert. Tror jeg, fordi jeg er glad der. Jeg tror, I fik den i fællesgave. Og jeg synes bare, I fik den i fællesgave. Men hun har taget noget. Nå. Hvad har du mere, Malle? Sko, da du var lille. Nej, det er Sofia. Jeg havde sådan en hvide nu. Jeg kan ikke huske det mere. Nå, Sofia må få den. Ej, den her skal jeg vise. Den købte vi i London. Jeg har ikke engang prøvet at tegne med den. Nej, jeg
tror, det er en farve, hvor du kan skifte. Nej, det er en tus. Ja, det vidste jeg godt. Skal du prøve den? Ja, skal vi lige skabe til prøve? Jeg vil prøve den her. Ja. Fordi det er jo den her. Okay, der er den. Så vil jeg lave videre på min Karle. Karle. Jeg kalder altid Karle for Karle Mus. Ja. Skal du også have en is om lidt? Sofia fik lov at tage en is. Jeg synes, det er bedre med den her orange farve. Fordi at... Det synes jeg... Ej, det er hudfarve. Tror jeg. Det er en orange. På det. Ja, jeg synes godt, det passer. Ej, det virker som en tusse, der tegner rigtig godt. Jeg har jo ikke prøvet den. Nej. Den har købt i London, den tusse. Det er altså ikke en, man kan købe herhjemme, hvis nogen spørger. Åh, det kan godt være, at man kan købe den herhjemme, men så ved jeg ikke lige, hvor. Men jeg har aldrig set sådan nogle flere herhjemme. Hvis jeg vil gerne have sådan nogle, så er det nok i London. Ja. Sofia? Sofia, kan du høre mig inden for dit eget værelse? Hvordan gik det med at synge for Holly? Jeg tror ikke, Sofia kan høre mig. Nå, jeg slutter lige den her video af, og hvis I har lyst til at se, hvor flot stuen er blevet, så skal I lige ind og læse mit blogindlæg. Og der er der billeder fra stuen, som også er blevet rigtig flot i dag. Så I må lige hoppe ind på bloggen. Og hvis I ikke ved, hvordan man gør det, så kan I bare gå ind på Google og skrive sannevillefamily.dk. Så finder I min blog. Og jeg så går ind på min Instagram, sannevillefamilyofficiel. Der er et link foran, og der trykker jeg på, så rører I også ind på min blog. Så, men tak fordi I så med. Ja. Der står, I love you, Carla. Er du din hund? Nå, kan du sige tak fordi I så med? Hej, tak fordi I så med.